Middag af Tom Kristensen. Ned gennem gaden, som gik i en bue og slyngede trafikken ud på en plads, lyste de hvide facaders lue, brændte de tusinder ruder og glas. Hen over mørke mure sprang solen fra ruderne ned på markisen, rislede ned af det skråtspændte tøj og dryppede på fortovsflisen. Asfalten flammede afsted med trafikken, med cykler, med biler, afsted. Gammel og gul og gnaven stod krikken og gemte sin ende mod færdselens skred. Hej, kan du rappe dig, fjottede kusk, giv den for satan som satan på tosken, og som en skygge det flimrede forbi, det var en dreng fra kiosken. Egerne gnistrede og fælgene suste, og klokken gav klang og hissige skrald. Latteren højt imod himlen bruste, når der var godt med punkteringers knald. Kællingen, som i trafikken blev stiv, slaget af rædsel, blev rædsomt besudlet. Fanden til møgtramper, skimlede siv, skældsord og eder sprudlede. Nu var der fri bane, god bane, glat bane, asfalten ryddet for vogne og folk. Fjernt durede larmen i gammel og mat vane, sporvognen skingred som skrab med en dolk. Så blev der spurt på og sus på og fart på, gummien hugede langs asfaltens flade, vrikkende jollede den lille kioskdreng en skygge mod solens facade. Skyggen var hastig og flimrede på baggrund af spraglede skilte i gult og i blåt, skilte så røde som Dannebrogs flagbund, skilte så røde som kød, der er råt, skilte i gult som en mat citron, skilte i bladgrønt og skilte i okker, skilte som ferskner og skilte som laks, og skilte som bare pokker. Så var der flammer af grelle plakater, der blafrede fra søjle, fra rakværk og hus, farver og former fra vildskabens krater, og skummede om drengen i spraglede sus. Laksrøde kvinder, som dumper i grønt, solgule heste, der som græsser sinober, kærlighed set i et flaskeskår og flaner i lakrøde rober. Middagen skyller med farver og støje, som sejlende floder afsted. Husene ranker sig ligesom høje, og lygter står magre ved flodernes bred. Skilte, plakater og opslag i blomst, solsikker, valmuer, roser, ranukler. Midt i det hele en næbbet kioskdreng, hvis hjerne i middagen funkler.